mens verdensstjernen Lionel Messi lige nu kæmper for argentinsk succes ved VM i fodbold i Rusland, er der nu igen nye oplysninger om argentineren i forbindelse med en skatteårsag. 1,2 millioner nye lækkede dokumenter fra advokatfirmaet Mossack Fonseca i Panama kaster nemlig nyt lys over det selskab, som Panama Papers i 2016 afslørede, at Lionel Messi var involveret i. Den argentinske fodboldstjerne havde allerede en problematisk skatteårsag inden Panama Papers. I Spanien, hvor han til dagligt spiller for storklubben FC Barcelona, er han idømt en bøde på 2,2 millioner euro 21 måneders betinget fængsel for ikke at have betalt skat af indtægter fra sine image-rettigheder. Det skete med hjælp fra selskaber i Uruguay og Belize. I april 2016 kunne flere medier i det journalistiske samarbejde i sig afsløre, at Lionel Messi havde nu et hidtil ukendt skatteårsselskab, denne gang placeret i Panama, ved navn Magas da Antaprises. Hvad er ICI? ICI er et internationalt samarbejde mellem undersøgende journalister og medieorganisationer. Det omfatter 220 undersøgende journalister fra 83 lande. Medlemmer af blandt andet BBC, Guardian, Süddeutsche Zeitung og New York Times. I Danmark er Dagbladet Politiken og DR Dokumentar medlemmer af ICI. ICI står for International Consortium og Investigative Journalists. Svaret fra Messis lejr var dengang, at det selskab var totalt inaktivt. Læs også, Messi benægter at have snydt i skat, men nu stiller de nye lækkede dokumenter, som også dækker tiden efter Panama Papers afsløringerne, spørgsmålstegn ved den forklaring. Blot en måned senere, i maj 2016, skriver en ansat i advokatfirmaet i en intern mail, Uruguay-kontoret fortæller mig, at klienten bruger selskabet. Efterfølgende trækker Mossack Fonseca sig som agent for selskabet Magas da Antaprises. Og i februar 2017 indgiver advokatfirmaet ifølge de lækkede dokumenter en såkaldt Suspicious Activity Report, en rapport om mistænkelig aktivitet, til de panamanske myndigheder om selskabet. Det fremgår ikke umiddelbart af materialet, hvad Lionel Messi i givet fald har brugt selskabet til. En advokat for Messi siger til den spanske avis El Confidencial, der er med i ICI, at det omtalte selskab Magas da Antaprises var en del af en gammel konstruktion og ikke bliver brugt mere. Afviser at gamble med præsidentens familie. De 1,2 nye dokumenter byder også på en anden afsløring med spor til Argentina. E-mails mellem Mossack Fonsecas hovedkontor i Panama og afdelingskontor i Uruguay viser nemlig, at ansatte på de to kontorer diskuterer en usædvanlig plan for at undgå en pinlig historie for firmaet. De ansatte diskuterer, om man ved at tilbagedatere dokumenter kan skjule det faktum, at Mossack Fonseca ikke var klar over, at et selskab som Mossack Fonseca havde sat op i Bahamas, faktisk var kontrolleret af den argentinske præsident Mauricio Macri's familie. Hvad var af et skattely? Et skatteland er ikke villig til at udveksle oplysninger med andre landes skattemyndigheder. Har typisk lav eller ingen skat. Fordelen for virksomheder er typisk hovedsageligt lave skatteomkostninger. Fordelen for privatpersoner kan være økonomiske, men også at de kan skjule aktiviteter og oplysninger om deres gøren og laden for offentligheden. Kilde, Preben Busholtz Hansen, afdelingschef i Skats enhed for økonomisk kriminalitet.
Panama Papers afslørede i 2016, at præsidentens familie var direktør i selskabet, som var ejet af præsidentens far. Ifølge hvidvaskningsreglerne skal Mossack Fonseca vide den slags, men det gjorde de tilsyneladende ikke. I e-mails diskuterer ansatte i Mossack Fonseca, om man kan løse det problem ved at få Macri-familiens revisorlejr til at producere et håndskrevet dokument, som er dateret flere år tidligere, som kan bekræfte ejerskabet af selskabet. Den idé bliver dog afvist af revisoren som meget risikabel, da han mener, at brevet let kunne blive modbevist af en ekspert i kalligrafi. Der står også i en mailscene, at klienten ikke ønskede at gamble, når præsidenten i Argentina og hans familie er involveret. En talsmand for Macri-familien bekræfter til CIA's mediepartner La Nation, at præsidenten farer selskabet, men har ingen kommentarer til diskussionerne mellem Mossack Fonseca og revisoren fra Uruguay. Nye franske afsløringer med de nye dokumenter dukker også andre helt nye afsløringer op. I juli 2017 finder Mossack Fonseca for eksempel ud af, at skuffeselskaber som advokatfirmaet har sat op i Panama, er ejet af arvinger til den kendte franske juveler Pierre Cartier. Selskaberne blev brugt til at eje en skov i Canada og en schweizisk bankkonto ifølge de nye dokumenter. Medlemmer af Cartier-familien har ikke ønsket at kommentere sagen over for SI, og deres økonomiske rådgiver har afvist at svare på spørgsmål fra den franske avis Le Monde, der også er med i SI. Til denne artikel har følgende journalister bidraget: Ryan Chittum, Will Fitzgibbon, Marcus Cassieri, Emilia Delfino, Miranda Patrusik, Pili Bechstein og Mauritius Mukalle fra Isil. https://www.isil.org/foto/grafik/Morten Fode Christensen. Copyright DR Nyheder.